mine smukke roser. I dag har jeg den 9. episode af min Stella Luna Let's Play. Og i sidste episode, så fik vi et drivhus. Og det er lige herude. Og ja, det regner. Det tordner faktisk lidt. Men ja. Og så plantede vi nogle forskellige blomster. Til sådan noget, hvad hedder det, blomsterdekoration, som Stella Luna jo er begyndt at arbejde på. Og ja, så tænker jeg egentlig bare, at vi skal blive ved med at arbejde på deres færdigheder og ja, alt sådan noget. Og jeg kan se, at parcelleplanterne har brug for at blive høstet, så det jo, kan vi også lige gøre. Og ja, men i hvert fald, jeg har også fået en ny mus, så nu bør det der med, at den driller ikke rigtig ske, fordi nu kan jeg bare køre rundt sådan her og sådan noget. Så ja, før havde jeg en trådløs mus, det har jeg ikke længere, så det har nok noget med det at gøre. Så, men ja. Jeg tænker bare, at vi skal gå i gang. Og Rihanna, hun er lige i bad her. Klokken den er snart 1. Hun har stålet input. Det gjorde hun vist også lige da vi sådan sluttede sidste episode. Jeg vil ikke. Stella Luna, du må ups. Du må også lade være med at slå så mange brutter, ikke også? Hun er bare sådan lidt. Ja, det bliver bare ved med. Okay, men i hvert fald, jeg tænker ikke lige, hun skal ud og lave sådan noget havearbejde lige nu. Fordi det tordner alt muligt. Hun har brug for sjov, så jeg tænker, hun kan så ved jeg ikke, læse en bog. Jeg ved virkelig ikke, hvad hun skal lave. Måske ved ikke, kan hun godt stå udenfor og lave nogle blomsterdekorationer. Det ved jeg ikke. Jeg kan lige se, om hun sådan bliver bange for at tordne eller sådan noget. Der er ikke, ja, det er lidt øv, men der er ikke rigtig plads til den der indenfor. Okay, hun virker ikke som om, at hun har noget imod det. Grace er kommet forbi. Hvad? Hej, jeg står lige her. Lad os invitere hende indenfor. Så slipper Stella Luna også for at stå herude. Hun ser mig til at være fuldstændig asocial i 24 timer. Okay, jeg ved lige hvorfor. Okay. Jeg mener altså, hun har været social eller sådan, I don't know. Jeg tror egentlig bare, det er en glitch, der har været her i lang, lang tid. For jeg synes altid, man får den der, altså sådan, hver eneste gang, man har startet et nyt spil. Eller sådan noget. Altså det er sådan, Men ja, lad os tale lidt med hende. Lad os give hende et varmt kram. Og så går de udenfor, okay. Nå, jeg skal lige have et billede der. Det synes du nu, det er jeg nogensinde har set. Men ja. Oh my god, der er godt nok mørkt herude på terrassen. Det må man godt nok sige. Men det er også fordi, det er sort der. Hvad? Hvad var det? Hun har forholdsfobi. What? Okay, hendes hoved er. Oh my god. 2 sekunder. Jeg må lige. Oh my god, Stella Luna har lært, at Grace har følgende egenskaber. Forholdsfobi. What? Det er sådan lidt. Hvorfor skal de lige stå herude? Det er sådan lidt. Men what? Oh my god. Kajtet møde. Oh my god. Kommer det ikke til at fungere det her? What? Hvad sker der? Så hun Oh my god. Okay, hvad skete der lige? Jeg tror hun kom over, og så var hun sådan lidt. Oh my god, jeg synes det er sådan lidt kedeligt det her forhold-agtigt, sådan, fordi det er sådan hvad jeg føler. Også fordi hun har ringet til os sådan flere gange og spurgt om vi skulle lave et eller andet. Og så har vi bare sagt nej. Og der føler jeg Stella Luna, hun vil være sådan lidt. Ja, det tror jeg ikke rigtig Stella Luna vil bryde sig om, så jeg tænker vi skal. Jeg tænker vi bliver lige nødt til at sige noget til hende, og jeg tænker ignorere, fordi at jeg føler at det er sådan. Hun ignorerer det, Grace siger. Altså, hun skal jo ikke være sådan tavlig eller noget. Men. Hvad sker der?
Oh my god. Hun er bare sådan lidt, jeg gider ikke høre på det der. Og nu er Grayson lidt irriteret, så jeg tænker, at vi skal bare stoppe med at tale til hende og sende hende hjem. Okay, nu må du altså, er det fordi, vent lidt. Og så hun bare sådan lidt, kan du ikke bare gå? Hun skriver bare, hun siger bare, at der er, undskyld, jeg skal gå, der er den her ting, jeg skal lave. Okay, god undskyldning. Men ja, ja, vi har pølser og bønner i køleskabet. Ah, så er det derfor, de brutter hele tiden. Så lad os lige afle frøen her. Unmændig, okay. Men okay, det var sådan lidt uventet. Jeg vidste virkelig... Holy. What? Oh my god. Screenshot-tid. Fordi det der, det er sådan lidt what? Jeg har aldrig set hende gøre sådan lidt før nogensinde. Eller det har jeg sikkert, men jeg husker det ikke. Okay, farvel Grace. Bye bye. Ja, det virker jo meget fedt. Bare flyve direkte op i lyn. Okay, men i hvert fald, hun skal bare fortsætte med sin blomsterdekoration. Og så tænker jeg, jeg ved ikke rigtig, hvad Ariana skal. Jeg tror bare, hun skal male lidt mere, fordi vi har brug for nogle penge. Vi brugte jo alle vores penge på det der drivhus. Så jeg tænker, hun skal lave måske bare et stort impressionistisk maleri. Og hvem er det? Det er en, der hedder Becca Clark. Who are you? What? Lad os bare give en venlig præsentation. Hun ser lidt frustreret ud, det kan jeg godt forstå. Jeg ved ikke, hvad hun laver her. Lad os snakke lidt om tordenvejret, fordi jeg føler lidt, at jeg ved ikke, det giver bare... Jeg tror, det virker som om, at hun er kommet herover, fordi hun... ikke rigtig ved, hvor hun skal gå hen, men det virker ikke, som om hun er særlig sådan venligt mod os lige nu, men I guess, det er vel bare, fordi hun er sådan lidt anspændt. Jeg ved ikke, hvad hun vil, men lad os bare sende hende hjem. 12 millioner. Okay, det er ikke meget. Men ja, lad os lige, jeg ved ikke, om det gør nogen forskel, hvis du tilføjer en vase, men lad os lige prøve. Gennemsigtig vase. Nej, okay, det gør ikke noget. Og hun faldt også, ligesom Grace. Men ja, jeg tænker, der er ikke rigtig noget, hun kan lave for ligesom at få sjov, men lad os bare få hende til at læse en bog. Lad os bare få hende til at læse den her Kærlighed i sandwichernes tid. Hvad? Kan hun ikke komme til? Okay, nej, tydeligvis ikke. Der. Så putter vi den bare ind i hendes inventarliste, og så får vi den lige til at læse. Åh, det ser mega hyggeligt ud. Wow, my god. Jeg skulle til at tage et screenshot af Ariana, og så jeg bare, hun havde malet sit maleri færdigt. Sådan lidt, what? Og nu er hun fokuseret. 222, det er ret godt. Jeg kan lige lave et matematisk diagram, og så... What? Grace sender os penge? Okay. Det er underligt. I don't know, jeg ved ikke rigtig. Hvad er det? Hvorfor glemte hun? Hej, jeg har en særlig gave til dig, fordi du er sådan en god nabo, og jeg værdsætter dit venskab. Vil du se, hvad det er? Åh. Jeg ved godt, der ikke står, at hvad med sådan... Men jeg tror, det er fordi, at hun gerne vil sige undskyld for tidligere. Det kunne jeg forestille mig. Det ville give mest mening. Ved du hvad? Jeg er stort set færdig med det, jeg vil gøre her. Har du noget imod, at jeg bliver hængende lidt? Hvordan har din dag været? Hun virker sådan lidt klæbrig, men det kan jeg godt lidt forstå, hun er. Nå. Hvad var det? Det ligner faktisk lidt, hun har begynderfrugt. Okay, altså det er da noget, vi godt kunne bruge til noget. Altså sådan, så tak Grace. Tak for gaven. Men jeg tror, hun er lidt træt, og hun skal i bad, så jeg tror ikke lige, vi kan lade hende sådan blive. For at være ærlig.
Men ja, lad os i hvert fald give hende et knus og komplimentere hendes tøj. Og så sender vi hende bare hjem, fordi at... Ja, det har jeg lige sagt. Og så lægger jeg lige bogen tilbage i bogreolen. Og så kan hun lige... Åh nej. Så kan hun lige tage et hurtigt brugesbad. Og nu er Rihanna færdig med sit matematiske diagram. Jeg ved ikke, om vi måske skulle beholde det her. Det tænker jeg måske lidt, vi skal faktisk, fordi... Ja, det ved jeg ikke. Vi kan måske hænge sådan... Hvorfor kan vi ikke hænge det der? Så bør vi kunne hænge den. Sådan. Det ser da meget flot ud, you know. Jeg lige... Det skal bare lige have et screenshot af, fordi at... Og ja, og jeg har helt glemt... Jeg glemmer hver episode, at Ariana stadig sover i sådan der seng. Det skal vi nok også på et eller andet tidspunkt have fikset. Men ja, jeg tænker, hun kan lige spise resten af de her pølser og bønner. Og jeg ved stadig ikke, hvad det her handler om, men jeg ved ikke. Jeg gør ikke rigtig... Ups. Jeg gør ikke rigtig noget ved det, for jeg ved lige... Nyder du din... din mad, hva? Gør du? Nyder du din pølser og bønner, hva? Ja, ja. Du har selv lavet dem. Nej, nu prøver Ariana også. Okay, hun har brug for noget socialt, så jeg tænker måske, vi skulle... Det ved jeg ikke, altså vi bor sammen. De kan vel godt snakke lidt sammen, fordi de begge to sådan lidt skal bare i seng. Om, det ved jeg ikke, om en time eller noget, så de kan vel godt bare lige snakke lidt sammen. Snak begejstret om guitarsoloer, og fortælle en vittighed om gamle dage, og... det ved jeg ikke rigtig. Og ja, så skal de også lige have renset vasken her, for den er blevet beskidt. Nå, ej, jeg vidste ikke, de startede ud med at give hinanden et knus. Sætter de sig ned? Nej, hvad har... Okay, det kan man jo også. Toilet. Og, ja, det er Sims. Jeg ved ikke, hvad hun er gang i. Ej, man kan det... Hej Ariana, det er mig, Grace. Skal vi hænge ud i aften? Hvad har Grace gang i? Fordi så sender hun penge til Ariana, og... Wait, jeg har aldrig nogensinde set hende sådan her. Wait, jeg bliver lige nødt til at have et screenshot. Men i hvert fald, hvad har hun gang i? Hvad har Grace gang i? Jeg forstår simpelthen ikke... Okay, det får vi. Men nu kan vi... Det var... Vi nåede det ikke helt. Ja, vi nåede det ikke. Hvad har gang i? Hvad snakker de om? Okay, så hendes personlighedstype er sådan kloge, energiske mennesker, som lever ude på kanten, du ved, så hun, sådan, hun tager lidt flere chancer, og Ariana, hun er sådan lidt mere kreativ og tænker og planlægger meget, og du ved, altså sådan meget... Ja, jeg ved ikke. Jeg er ikke så god til at forklare. Okay, nu er Stelluna ved at blive sådan pænt træt. Hun har ikke rigtig fået sit sociale humør op helt. Men jeg tænker, hun skal... Hun kan godt lige gøre vasken ren, og så kan Stelluna gå i seng. Og så tror jeg bare, jeg vender tilbage, når det er morgen igen. Okay, nu er klokken sådan næsten 6, og jeg tænker godt, de bare kan stå op nu. Så og jeg grunden til, at der er så sleeping der, det er bare på grund af, at jeg har et mod, der hedder Slice of Life installeret. Så ja, bare lige hvis jeg tænkte over det, så det er derfor. Og Rihanna, du kan også lige komme op, hun skal faktisk på toilettet, så det passer meget fint nok, fordi simpelthen, det kan jo ikke rigtig tage noget fra køleskabet på samme tid, så det kan hun lige gå på toilettet først. Og nu er det bare overskyet, men det er heldigvis stoppet med at... Hvad er der... Hvad er der sket der? Jeg forstår det virkelig ikke. I don't know. Så sætter de sig bare her. Det er ikke så sigt, de sætter sig ved siden af hinanden. Hvor er de nuttede. Deres øjne er bare så smukke. De har sådan virkelig sådan farverige, sådan meget intense øjenfarver. Oh my god, og det er sådan lidt underligt, at de ikke taler sammen, men det gør man vel ikke rigtigt. Eller nogle gange. Vula shaka tibs, Frida, Simona.
Hvorfor føler jeg bare, at deres stemmer passer så godt til deres personligheder? Okay, hun skal nok, hun kan lige rydde sin egen tallerken op, og så... Og hun kan vist også bare rydde... Oh, wait. No. Hun føler... Fordi Estelle Luna spurgte ind til, hvordan hun havde det, så blev hun glad. Åh, det kan jeg godt forstå. Det gør også en glad. Men jeg tager bare en tallerken for hende. Det tager alt for langt ud. Men ja, så tænker jeg, at Estelle Luna, hun skal lige gå ud her, og så skal hun fjerne ukrudt på den her, og så skal hun spille mod insekter, og... Wait. What? Nu er de andre også blevet... er det bare mig? Eller var de andre planter også lige før sådan klar til at blive høstet? Og nu er de bare som om, at vi lige har plantet dem? Ja, okay, jeg går bare ind her i byg, og så fjerner jeg bare et par sælleplanter. De giver alligevel ikke særlig mange penge. Jeg går lige så slet af planten, og så forsvinder fluerne bare sådan et bye. Fluerne er bare sådan, tænk fast! Fordi de skal bare videre så hurtigt som muligt. vores citrontræer har groet. Så ja, lad os bare høste alt. Og så Ariana, hvad laver du? Kan de tage noget tøj på? Og oh my god. Det, jeg fortryder lidt, at jeg gav dem så store bryster, der jeg lavede dem. Wow. Føler hun skal have det her på? Det har hun ikke så tit på. Yes girl. She is looking fab. Jeg skal have et billede ind i spejlet, fordi det er sådan, hun står perfekt. Oh my god, jeg fik pause på det perfekte tidspunkt. Ej, seriøst, jeg elsker det outfit. Det er nok sådan mit aller yndlingsoutfit. Wait, jeg har ikke lige tænkt over, hun har de samme støvler på som Grace. Men ja, hun er inspireret, fordi hun er kreativ. 2 dage. Det var 2 dage. Oh my god, det er på grund af, at vi bor i sådan en minibolig. Okay, det er sådan virkelig... Men ja, lad os få hende til at lave et landskabsmaleri. Hvad niveau er hun egentlig i? Næsten niveau 7, det er ret det er fedt. Færdiggør 3 følelsesbetonede malerier. Okay, okay. Vi har faktisk gennemført en del af hendes stræben. Sådan en stor del. Du er færdig med det her. Lad os lige se. Hvordan er hendes færdighed egentlig? Havebrug er niveau 5. Hvad med blomster? Okay, der, hun er snart oppe i niveau 3. Eller nej, undskyld. Vent. Niveau 4 i blomsterdekoration. Undskyld, jeg glemmer rigtig, rigtig hurtigt. Men ja, vi har 20 citroner. 120. Vi planter bare nogle flere af det. Sådan. Og så sælger vi egentlig bare resten. Får vi lidt penge for det, you know. Oh, wait, nu kan vi plante vores kirsebær. Det er 7 millioner. Ja, vi gør det alligevel. Også selvom det giver sygt mange penge. Sådan. Ja, så kan vi også lige åbne den her... frøpakke, vi fik af Grace. Efterår, okay. Vi venter med at plante dem til efterår. Jeg ved ikke, vindruer, kan man bruge det til noget? Ikke for meget. Okay, det giver ikke så mange penge. Jeg tror, vi alligevel bare bliver nødt til at sælge det her. Altså sådan, undskyld Grace, men... Ja, så kan vi lige aflønne frø. Sådan. Så får vi tjent nogle penge, you know. Så skal man bare plante alle de her planter og vande dem. Åh, hvor er hun trist lige pludselig. Nå, det er fordi hun bruger inspiration, okay. Jarr. Okay, nu er hun så færdig. Dagens post er leveret. Oh wait, det betyder regn. Yep. Så skal vi betale vores regninger. Det tror jeg faktisk, jeg er ret sikker på, at vi har råd til det. Ja, 179, det er ingenting. Hun er faktisk færdig med sit maleri. Hvorfor er hun ud? Åh nej. Hendes ansigt klør. Åh nej, hun får snart en masse bumser. Oh my god, det er ikke så godt. 344, det er faktisk meget godt. Hun kan lige betale regningerne, og så kan hun lave endnu et maleri. Så kan vi også lige ændre deres telefon. Deres telefon kommer også. Hende skal være rødt, og Stella Luna skal være. Jeg har lyst til at... er der ikke nogen pastel, eller... Så må det blive mørke lidt, okay. Men det er meget pænt, fordi så når man tager den op, så kommer det til at være en bestemt farve. Surrealistisk maleri. Lad os lave sådan et... Hun er stadig i gang med vandplanterne. Det er meget godt. Wow, wait, det ser mega pænt ud, når hun står sådan der. Cute. Har hun fået vandet alle blomsterne eller planterne? Ja, det tror jeg faktisk. Så lad os lige se, hvad med herinde er der? Har de brug for noget? Nej, de har ikke rigtig brug for noget, faktisk, for at være ærlig. Jeg ved ikke lige, hvorfor, men ja, hun skal faktisk på toilettet, så hun går lige ind og går på toilettet. Og så lad os lige se. Oh my god, jeg må bare have et billede der. Hun er så nuttet.
siger jeg hver gang ej nu. Og så når hun lige har været på toilettet, så tænker jeg, at hun skal ud her, og så skal hun lige grave den her op og lede efter frøer i den her lille træstamme. Fordi der kan hoppe noget niveau 7 i maleri. Ariana kan nu lave popkunst, der kræver høj færdighed, samt surrealistiske og impressionistiske malerier, der kræver middelfærdighed. Okay, hvem er det? Okay, det er bare sådan en af, hvad hedder de der, jeg ved ikke, hvad man kalder det, de der mestre af en eller anden type magi. En kapsel, det er fedt. Så kan vi bare sælge den. Og jeg ved virkelig ikke, hvorfor vi har et koplantebær. Altså sådan, på en måde har jeg lyst til at plante den, men på en måde ikke. Oh my god. Wait. Den almindelige frø. Okay, så sælger vi den bare. Og så, nej okay, det vi kan ikke afle en frø. Skal vi plante den der koplante? Nej, jeg føler ikke rigtigt. Altså jo, det ville være sjovt, men jeg føler ikke rigtigt, at det giver nogen mening. Og jeg ved godt, at de overhovedet ikke træner deres magi, men det kan jo være, at hun skal gøre det nu. Fordi jeg synes, det er sådan lidt, der er bare ikke rigtig tid. Men lad os prøve at udøve praktisk magi. Var det ikke det, hun godt kunne lide? Nej, lad mig lige se. Jeg tror, det var utæmmet magi. Yopsum Sanctus Jafra. Woo! Så tror jeg faktisk, vi fik et godt screenshot af det. Okay, så hun øver. Okay. Og hun er færdig med sin maleri, skal vi lige se. 349. Lad os lave endnu et natur, eller et landskabsmaleri. Hvorfor hun flår? Hun har fået nogle bumser. Nej. What? Så Luna har opdaget en ny besværgelse. Zip-zap. What? Oh my god. Opnå magiker rang 2. Kast en besværgelse på en anden simmer. Find en villig eller uvillig forsøgskanin, som du kan teste en besværgelse på. Nej. Så Luna har opdaget en ny besværgelse. Hvad gør den? Hvad? Udtømmet magi, okay. Udtømmet magi. Kontroller elektrisk energi og giver stød til noget. What? Altså sådan for eksempel sådan... væk... magi... besværgelser. Ja, yes, zip-zap, så vi kan give... Kan vi også gøre... Oh my god, kan vi godt gøre det på... nej, wait, så vi kan faktisk sætte ild til simmer. Oh my god. Okay, det er virkelig vildt det her. Nej. Okay, jeg vil ikke lige... Okay, det er sådan lidt... Det er ikke så... Det skal man ikke gøre. Please. Men ja, nu tænker jeg, hun skal over og lave nogle blomsterdekorationer nu. Så lad os lave sådan... sommermorgen. Ja. Hendes highlighter, though. Okay, jeg tænker, hvad er klokken? Klokken er faktisk 1, og jeg tænker faktisk, at det kan være, at vi skal tage til Magiens Rige med Daryl, fordi at han har spurgt os flere gange, om ikke vi kan, om ikke vi skal have sådan en magisk duel. Så det tænker jeg, vi skal gøre. Kan vi ikke vælge... What? Wait. Er du sikker på, at vi... Yes! Ej, what? Hvorfor er det lige Daryl? Oh my god, så der er Luna og Daryl. Okay, lad os rejse til det magiske rige med Daryl Charm. Okay, nu er vi her. Hvad? Magikerne klubmøde er i gang? Nej, vi skal ikke have et klubmøde lige nu. Wow, wait, jeg bliver lige... What? Hun ser nuttet ud. Okay, så siger vi bare, det er et klubmøde. Så holder vi bare et klubmøde. Det giver alligevel mere mening. Er Daryl slet ikke med i klubben? Han er trist. Hvorfor er han trist? Oh my god, du skal ikke være trist. Du skal ikke være trist. Prøv at gøre et godt humør. Oh my god. No. Jeg kunne lige, han kommer ind med en cykel. I det magiske rige, det er sådan lidt, okay. Lad os snakke med om lidt, dele nogle idéer, lave en parodi.
Wow, hun ser Grace er egentlig ret nuttet ud med sådan cirkelhjelm på. Men ja, lad os gå over til duelpladsen. Wow, lyden, når man zoomer lidt ud. What? Det lyder underligt. Og jeg er bare ude af, jeg har glemt i flere episoder i min 100 Baby Challenge, at man egentlig bare kan gå igennem den her portal, og så komme herover til Magik og Gyden, og så... Ups, sådan. Stop. Nej. Og så kan man købe dragefrugt derover. Altså sådan, jeg ved slet ikke, hvordan jeg har misset det. Men ja, det tænker jeg nok, vi skal gøre, for så kan vi bare putte ind i et drivhus. Så det sådan, giver os vel flere penge end at plante roser og sådan noget. Så. Og ja, by the way, hvis ikke I har prøvet at se min 100 Baby Challenge før, så prøv. Det er ret sjovt. Vi hygger os ret meget i den let's play også. Okay, hun kan lige gå over og grave den der ting op. Så lad os se her. Hvor er duelpladsen? Jeg har sådan helt totalt glemt alt. Okay, der. Nej, parken. Okay, jeg kan ikke huske noget. Okay. Og lad os lige se, hvad hun har fundet. En kalksten, den sælger vi bare sådan her. Oh my god, den måde hun står på lige nu, det er sådan lidt... Oh my god, hun ser mega sej ud. Wait, Stalluna, hun kan lige komme over og arbejde lidt på det her. Lad os foreslå en magisk duel på duelpladsen. Duel om viden. Udfordrer til en ophidset duel. Lad os udfordre til en venskabelig duel. Okay, det virker som om det vil han gerne. Stella Luna har fundet på en ny elixir-opskrift og sat den på en flaske. Lykketræf elixir er blevet foldet til inventarlisten. What? Ingredienser. Turkis og baldrian rød. What? Det er vildt der. Oh my god. What? Oh my god. En elixir, som finder nyttige genstande i hverdagen. Okay. Interesting. Men ja, nu skal de her to lige have en duel. Lad os se, hvordan det foregår. Eller det har vi jo set. Grace og Stella Luna havde på et tidspunkt en duel med dem. Ja, vi er tag. What, hvad er det spændende? Oh my god. Jeg fik lige pauset på et lidt dårligt tidspunkt. Gargadado! Wizardy! Wizardy! What? Oh. Oh my god. What? Og så flyver han bare væk. Elixir fra kvikke hoveder. What? Din simmer træner sine færdigheder hurtigere med denne elixir. What? Okay. What? Alt det her er så underligt. Okay, men i hvert fald, det er det for den her episode. Jeg håber virkelig, at I nød den. Hvis I gjorde, må I meget gerne huske at give den et like for at blive en smuk, smuk rose. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Farvel alle mine smukke roser.